Hvad ved jeg egentlig om multistyler? Ja, ikke rigtig noget. Derfor har vi ved Forbrugsprisen et testpanel, der har testet alle mulige former for multistyler og krøllejern. Mit navn er Daniel, jeg kommer fra Forbrugsprisen, og i dag der skal jeg præsentere vores test. De modeller, vi har testet er Dyson Airwrap ID, Care Air 2.0 fra Care Copenhagen, Babyliss Shape Smooth, Babyliss Big Hair Lux, Remington Sapphire Lux. Vi har haft over 25 testpersoner til at teste alle de her multistyler. Derudover så har vi også haft 2 fra vores egen team, som også har testet, og det er de resultater, vi vil vise. Vi har vurderet alle dem her ud fra 3 parametre. Hvordan de er at bruge, hvordan håret reagerer, og hvad resultatet er. Men først, hvad er en multistyler? Man kan dele multistyler op i 2 hovedtyper. Den ene, det er de automatiske sugemodeller, som f.eks. Dyson eller Care Air. De bruger luft til at suge håret op og forme krøllen for dig. Nummer 2, det er varmeluftbørster, som f.eks. Remington og Babyliss. Her der skal du altså selv vikle eller forme håret. Vi har pakket alle 5 modeller ud, og de har hver især noget for dem selv. Hvis vi starter med Care Air 2.0, så er der altså den, der har de fleste stylinghoveder. Den har nemlig hele 8 styks. Til sammenligning så har Dyson for eksempel 6, Remington har 3, og de 2 andre modeller fra Babyliss har kun 2 til 4 hoveder, og nogle af dem er ret ens. Antallet af stylinghoveder betyder altså faktisk noget, for hvis man har 8 hoveder, så kan du både krølle, glat, fyndtør, form, give volumen og bruge diffuser, uden at skulle købe noget ekstra udstyr. Især volumenbørsten på Care Air skiller sig ud, hvor de fleste, f.eks. ligesom Dyson, har en helt rund børste, så er Care Airs oval, og den er kun 5 mm bredere. Det gør, som du kan se her, at du kan få mere løft helt ned ved hovedbunden og trække håret op med en større overflade, hvilket også er perfekt til langt hår. Dyson, den har til gengæld sådan nogle virkelig gennemførte hoveder. Især deres glatte børste og smoothing dryer, som også har en rigtig lækker finish. Og så har vi Babyliss og Remington. Det er altså her, hvor du får de færreste muligheder, der er. Og i nogle tilfælde, så skal du altså selv vikle håret rundt om børsten, for at få det til at virke. Når vi taler om krøllerne, så var det altså kun Dyson og Care Air, der kunne levere den her wow-effekt, som testpersonerne de gav udtryk for. De bruger noget, der hedder Coanda-effekten. Det er altså en teknik, hvor luftstrømmen den følger overfladen og griber håret uden varmeplader. Hvis vi kigger for eksempel på Care Air, så suger den faktisk håret hurtigere op og mere præcist end Dyson. Men Dyson har til gengæld ID Curl, som automatisk styrer, hvornår den krøller, styler og køler håret. Vores testperson har brugt den her store krøllespole på 35 mm og fik hele håret krøllet på kun 12-15 minutter med Care Air. Kigger vi for eksempel på Dyson, så tog det lidt længere tid, hvor at den var cirka omkring 18-20 minutter. Men begge resultater holdt formen hele dagen. Hvis vi kigger på Remington, så kunne den også godt lave krøller, men her så skulle man gøre ligesom et krøllejern og tage håret og så rulle rundt om. Testpersonen har været igennem de her 5 forskellige volumenbørster, og heriblandt så er det altså både Care Copenhagens og Dysons volumenbørster, der virkelig slog igennem. Man kan også tydeligt se for de her 2 producenter af, at de har gået med deres egne designkoncepter, hvor at Dyson den er rund, og Care Copenhagens den er oval. Hvis vi for eksempel kigger på Dyson, så har den altså rigtig mange små og kompakte pigge, hvorimod at Care Airs er spredt mere ud, og de har en blanding af korte og lange pigge. Hvis vi kigger på glatningen imellem Dyson og Care Air, så testresultaterne var, at Dysons var en smule bedre på deres frizz control, hvor det var, at Care Copenhagen også var rigtig fin. Hvis vi kigger på fyndtør, så er det altså Dyson, der løb med sejren. Men derimod så er det både Dyson og Care Air, der har en meget bedre luftstrøm, end for eksempel tager Remington. Babyliss Shape Smooth, den er bedst til prisen. Babyliss Shape Smooth Airstyler er altså en af de billige modeller i testen. Og det kan man altså også godt mærke, men det betyder ikke, at den ikke har sin plads. Vi har givet den 4 stjerner og kåret den som bedste prisen, netop fordi den gør det, den lover. Og så er den altså utrolig billig. Men det er altså ikke et produkt, du kan sammenligne med Dyson eller Care Air, da det er 2 helt forskellige verdener. Et andet produkt, det er Babyliss Big Hair Lux. Det er altså et produkt, hvor alle testresultaterne var utrolig ringe. Det er et produkt, der ikke fungerede særlig godt. Det rev i håret, og det stylede heller ikke. Den roterende børst, den lød smart, men den fungerede altså heller ikke i praksis. Derfor så er den altså kun for 2 stjerner, og det er kun fordi, at den trods alt kan glat og tørre. Remington Sapphire Lux, det er altså mellemproduktet mellem Babyliss og så de helt dyre produkter som Dyson og Care Copenhagens. Den kan lave krøller, men du skal selv vikle håret rundt, og så skal du holde det længe. Så hvad skal du vælge af multistyler? Jo, i alle vores testresultaters konklusion var, at det nemmeste, det er Care Airs. Hvis du derimod gerne vil have lidt noget premium og en app, så er det Dyson, du skal vælge. Og hvis du bare skal glatte håret, så kan du vælge et af Babyliss produkterne.
Er du interesseret i at lære mere omkring alle de her multistylere, jamen så kan du læse vores købsrådgivning og produktanmeldelser på forbrugsprisen.dk. Her der tester vi alle produkterne, så du ikke behøves. Tusind tak for denne gang. Vi ses næste video.